Hej alle sammen. I dag skal vi lige se en video, hvor for eksempel vi laver nogle flips, hvor I kan se, hvordan det ser ud for os, og hvordan I kan se hvordan I kan se det for os, og hvordan man kan se det. Ja, bare sådan, hvordan man kan se det. Okay, vi prøver lige med Frejs sideflip først. Ja. Her. Og så prøver vi lige med mit. Men jeg er ikke så god til sideflip. Nej, okay, er I klar? Ja, det synes jeg. Ja. Det var det nu. Den var inward. Den var inward. Jeg prøver lige. Lad være! Det er svært at koncentrere sig om to ting. Okay, jeg prøver lige at vise et backflip. Okay. Jeg ved godt, jeg er lidt dårlig til at filme. Men det er fordi... Ej, undskyld, jeg siger det. Og jeg skal lige se mit frontflip. Hej! Og så kan I se, hvordan det ser ud. Og så... Ja, giv mig lige. Nå, har du noget at sige? Okay, skal de ikke lave subscribe eller et eller andet lort? Skal de ikke lave subscribe eller et eller andet lort? Jo, for satan. Ja, subscribe lige til August. Og subscribe også til mig, altså hvad fanden? Ja.